Sayo. Hej og velkommen til Sayo. Mit navn er Signe, og i dag vil jeg tage jer med ud i Gigantium, fordi jeg skulle skøjte sammen med tre af mine venner. Det bliver sådan lidt en fortsættelse til dengang jeg var på skøjtebanen inde i Aalborg sammen med Ida. Og nu skal vi se, om det kommer til at gå lidt bedre den her gang. Så nu er jeg kommet hjem fra vores skøjtetur, og jeg synes, at det gik rigtig godt. Det var rigtig hyggeligt. Banen, den er helt klart meget bedre i Gigantium, end den er inde i Aalborg. Altså, fordi det var også der, hvor de sådan spiller ishockey og sådan noget. Så den skal selvfølgelig være i orden. Jeg synes, at skøjterne, man lånte derude, de var virkelig ringe, og man fik virkelig ondt i fødderne, når man fik sådan mange skavmærker og sådan noget. Men måske det er bare mig, der er lidt sart. Så jeg synes i hvert fald, at hvis det er noget, man vil gøre ofte, så skal man skaffe sig sine egne skøjter. Og så er det også smart, at man kommer i det sidste tidspunkt af det sidste del af tidsrummet, fordi at der er færre, der var rigtig, rigtig mange i starten, da vi kom, og så var det ikke helt til at være der. Tak fordi I så med, og vi ses næste gang.